Er der nogen beginner, der er kommet? The Vernon! The Vernon! The Vernon! Se, hvor han slæver. Det skal blive rigtig godt, det her. Fabrikationsfejl. Ja, det er nogle billige klistermærker, sikkert. Det ser godt ud. Det skal smage godt. Giv det god tid, René. Båndet kører. Hvem er heldig med ham? Ja. Er du sikker på, at altså, han er ikke adopteret eller andet? Ja, vi kan klippe i det. Skal vi have noget i glasen også? Nå, jeg synes lige... ja, fordi de skal jo så indvise, så det skal Bjørn lov til at sige. Men først skal vi lige sige goddag. Og bare så I ved det, det er ikke noget med at sige hej, hvor der er kommet på grund af vores valg. Så har vi en hilsen, ligesom hedder 1, 2, 3. Og det er simpelthen en valg, der kommer op, holder og vælter ned. Så det her, goddag. Ikke for hurtigt ned. Ikke for hurtigt ned. Lige holde. Ja, vi skal ikke for hurtigt ned. Åh, så fedt. Der er nede Vaner, har fået gæster. Werner, The Vernon, The Lead Guitarist, alt muligt. Ja. Som har taget juleøl eller andet. Eller noget, der ligner. Jo, der står julebrød. Der står julebrød på. Det gælder. Og så har vi John, kan I huske ham? Art of... Charles. Head of... Charles, ja. Head of Art Directs John. Ja. Og han har produceret de her, og René har taget nogle nærbilleder af dem. Så her har vi altså hjemmelavet øl. Det tog lang tid at bruge det her, ikke? Åh, ja! Nej. Det er noget, man samarbejder ikke rigtigt, at der sker noget. Hold nu kæft, man er kreativ. Præcis. Ja. Øl! Og det må du stå for. Det, Nå. Ja, du er bryggeren her. Okay. Ja. Jamen, jeg kunne jo bedst lide den der model der. Ja. Og du vil jo nok have den der, hvor... Ja, jeg var bedst lide den her. Synes, det er sødt at åbne den. Du kunne bedst lide den der, ikke? Nå, hvad for en? Er der nogen, vi ikke må åbne, René? Nej, vi åbner dem alle sammen. Så du synes, det er sødt at åbne dem, men vi åbner dem alle sammen? Ja. Eller vil du have en gammeldags? Ja, det er fint. Det må være gammel jul, det her. Ja. Oh, det her, det er... Ja, væk med sprættet. Det var bare ikke noget. Ja, men... Nå, men så... Kæsteplads, hør. Kan den rystes først? Ja. Du har stadig julebryg med øl. Oh. Hvis der er nogen, der sidder derude med nogle af de der skjorter med lidt for lange ærmer, som også kan bindes både foran og bagved, så mangler vi en til René. Meget lange ærmer. Gerne nogen, der kan komme rundt om et par gange. Og Søren, han skal have en af de der med en kugle i munden og så strop rundt om nakken. Yes. Han taler meget. Nej. Men er det sådan, vi får lov at høre, ja, hvordan og hvorledes tingene er blevet? Hvad med, at vi gjorde det? Du kan købe om en måneds tid. Om en skide godt. Nej, du. Han får lov til at spille en blind solo. Ja. Og så kan du købe den. Og så kan du købe den. Og den går jo i G og A, og hvad var det, du bildte mig ind? Ja, A. Ja. Og jeg læser det. Der var ikke noget D. Nej, så. Som jo, den starter i D, men ja, der var ikke noget D i vandet. Nå. Ja. Men der er vist ikke nogen grund til at trække det her meget pinlige møde ud. Vi skal i studie B. Vi må i studie B. Men vi er uden kamera, fordi det er jo... Nej, vi er med kamera. Den er jo ikke åbent. Hvem var det med tøj uden kamera? Vi kan godt filme lidt. Det er ikke det hele, der bliver lagt på nettet. Nej, det gør det ikke, fordi det der, hvad der sker i studie B, bliver i studie B. Ja. Det gør det. Noget af det. Det er fordi, vi ved vores fans, det er godt. Ja. Det er faktisk et stort hensyn.